trykvekkerrør med indvendig tryk med en speciel grænsebetingelse, som siger, vi har en indre overtryk, som er PI er lig P. Det betyder, at ytre tryk er lig 0, og der kan vi skrive disse ligningerne på denne måde. Spændingerne er en funktion af radien, og for et bestemt indvendigt tryk kan vi skrive disse spændinger slik. Der har vi bare bestemt en konstante, som er lige, hvis vi kan skrive sigma r og sigma t. For spændingsfordeling over vægtdykkelse, hvis vi bruger disse ligninger, så får vi som resultat, at vi har en radial spændingsfordeling, som ser slik ud. Vi har en tangential spændingsfordeling, som ser slik ud. Både radial og tangential spændinger har sin maksimal værdi på indsiden af rørvæggen. Så vil vi starte et eksempel på beregning af spændinger og tøjning. Opgave: beregn maximal radial og tangential spændinger og tøjning på indsiden af et 20 tommers rør schedule 160, rør med indre tryk PY 190 bar og en temperatur på 300 grader Celsius. Rørmaterialet er stål, E-modul er 1,78 gange 10 på højde i 50 Newton per millimeter højde i andre, vægt 300 grader Celsius, kontraktionstal μ er 0,3. Nu tager vi værdier fra rørtabellen. Der skriver vi bare ned, hvordan enkelte parameter er defineret: indre diameter, ytre diameter, vægttykkelse og indre tryk. Det er 20 tommer, det betyder 508 mm er ytre diameter. Der findes en skilte, jeg har skrevet ned. T er 50 mm, og indre diameter har jeg også skrevet ned, og har beregnet indre radie og ytre radie, og tryk har jeg skrevet ned der. Nu kan vi bare skrive ned radial spændinger. På denne måde, der må vi tage bare alle værdierne vi har der, så får vi som radial spænding sigma r er minus 19 Newton per millimeter på de andre. Det samme gør vi for disse ligninger, som definerer tangential spænding. Så får vi en tangential spænding, som er 88 Newton per millimeter ophøjt i andre. Og tager vi alle disse værdier, som vi har for at beregne tøjning, så får vi en værdi for tøjning, som er 0,107 mm.